at kunne give mig noget her til Unge Luft, det vil jeg sige. Men jeg håber, du hygger dig derovre den anden side af jorden. Rush over. Rush over. Jamen, hvordan går det så i Canada? Her er det godt. Vi får lige en pilsen her til Unge Luft-koncert. Og jeg håber egentlig, det går rigtig godt i Canada. Fordi det ved jeg, at det gør. Det er søster. Hun ser ud til at rigtig godt. Hun er bare rigtig lækker, ja. Navnebror, det er jo luft. Der er lige gået en skøjmusik af banen her, men nu skal vi snart høre noget godt musik. Håber du har det godt, hvor du er det. Hej. Nu starter vi. Hej Esben. Ved du hvad, du går bare glip af det helt store. Du kan godt se deroppe lige foran i går, og så derovre, så er det lige derovre i går, der er sådan en brandbil. Og der er musikken og det hele. Så kan du godt se, at du går glip af det helt. Det kunne være lidt sjovt, hvis du var her, men du vil ikke. Så vi drikker for dig. Skål, Peter. Hej. Esben, jeg håber, du har det rigtig godt. Og i den store Amerika. Skål! Vi tænker på dig. Bare sundt og kommer med, vi har pisse sjov. Mette, kan du sige hej til min lillebror? Hej, lillebror. Ja, hvad hedder han? Hej, Esben. Kører du traktor? Hej, Esben Traktor. Er det muligt, vi kan panorere ned og se? Kan du sige hej til min lillebror? Hej. Camilla. Esben. Jeg er så ikke klar. Ja. Steffen og Henrik, kan I ikke lige sige hej til min lillebror? Hej Esben.